bajer der. Så kan de blive misundelige derhjemme. Ikke også? Jo. Den skal jeg jo nyde hele dagen, den her. Mere vand. Oj. Holy fucking shit, nu det godt. Der er ingen skumkroner overhovedet. Er det ikke et dårligt tegn? Nej, overhovedet ikke. Holy fucking shit. Nej. Så vælter der vand ud over det hele. Det er fuldstændig hjertet der. Er du sindssygt, det er godt. Den god. Det tror jeg er det bedste, jeg har smagt nogensinde. Og lev, det er græs ud over det hele. Det er sindssygt, det smager godt.